Velkommen til The Gospel Miracle-program. Mit navn er Peter Kipili-Hansen. I dag har jeg fantastiske nyheder til dig igen. Og jeg har altid fantastiske nyheder til dig. For de nyheder, jeg fortæller om, det er nogen, der kan sætte dig i frihed. Det er nogen, der kan berige dit liv og give dig evigt liv. Fordi jeg prædiker Guds ord, det som står her, og det vil sætte dig i frihed. <tryk> og jeg har en en rigtig god nyhed til dig i dag. Og den nyhed, det er, at uh, Gud har en fantastisk plan med dit liv. Og måske undrer du dig over, hvorfor, nogle gange, hvorfor du er født. Hvorfor er jeg er født? Hvad, hvad er meningen med, at jeg skal gå her på jorden her? Hvad, hvad skal jeg gøre? Hvad er planen med mit liv? Og måske har det tanken gjort dig frustreret. Men vent lige. Der står i Bibelen, at Gud har en perfekt plan med dit liv, og han, har, han ved præcis hvad du går og tænker, han ved præcis hvad du går og, og kæmper med, han, han ved præcis hvad du drømmer om. Og Gud han vel gerne lægge nogle drømme i dit liv, og han vil gerne gøre de her drømme til en realitet fordi Gud har en fantastisk plan med dit liv. Og der står sådan her i Bibelen i Jeremias' bog kapitel 29. Jeremias' bog kapitel 29 forstår står der sådan her. Til jeg ved, hvilke tanker jeg tænker om jer, lyder det for Herren. Tanker om fred og ikke om ulykke. At jeg må give jer en fremtid og et håb. Kalder I på mig, vil jeg, være, vil jeg svare jer. Beder til mig, vil jeg høre jer. Leder I efter mig, vil jeg finde, skal I finde mig, så frem til søger mig af hele jeres hjerte. Så der står her, at Gud han har en fremtid og et håb for os. Han har en fremtidig håb for dig. Han har en perfekt plan for dit liv. Før du blev født af, før du blev født og kom ud af din mors mave, så havde Gud en plan med dit liv, og han vidste at du blev født. Og Han vidste hvad dit navn ville blive. Gud har en fantastisk god plan med dit liv, og han ønsker at bruge dig. Der står også i det her skriftsted, at at når I kalder på mig af hele mig i mit hjerte, så du bliver nødt til at kalde på Jesus Kristus af hele dit hjerte. Kalde på Gud med alt det, du har i dig. Og så er han svaret dig. Du bliver nødt til at overgive dit liv til Jesus Kristus, for at han kan bruge dig. For at du kan blive brugt, bliver du nødt til at overgive alt, hvad du har i dig selv, hele din egen vilje, over til hans vilje. Og så vil du opleve at blive brugt på en helt utrolig måde. Jesus, han elsker dig. Han har en perfekt plan med dit liv. Der var mange af dis som Jesus han, han gik med. Før de lærte Jesus at kende, så lavede de alt muligt andet. Der var nogle fiskere, og der var nogle toller, og der var nogle lærer også, og der var også nogle præster. Det var før de kendte Jesus. Og de nogle af dem havde succes, nogle af dem havde ikke så meget succes. Men da Jesus kommer til dem, og har beder dem om at følge ham, så taler Jesus med så stor autoritet og overbevisning, at de lægger alt fra sig, og de følger Jesus Kristus. Og de gik ud og ændrede verden fuldstændig. Tænk lige på det. En fisker for 2.000 år siden, begyndte at følge Jesus Kristus, og i dag så kender, eneste, så kender millioner af mennesker ham, fordi han står i Bibelen. For eksempel Simon Peter. Han var en ganske almindelig fisker, men han besluttede sig for at følge Jesus, og han ændrede verden sammen med Jesus og, hans, og de andre disciple. Og Jesus ønsker også at bruge dig på en helt fantastisk måde. Og der står sådan her i, i Markus evangeliet, kapitel 16, og han sagde til dem, gå ud i alverden og prædike evangeliet for al skabningen. Den, som tror blive døbt, skal blive frelst, men den, som ikke tror, skal blive fordømt. Men disse tegn skulle følge dem, som tror i mit navn skulle de uddrive under, under de skal tale med nye tunger. De skal tage på slanger, og der som de drikker gift, skal de ikke skade dem. På de syge skal de lægge hænderne, så de bliver helbredt. Så det her, det er, hvad Jesus han har kaldet dig til. Gå ud og helbrede det syge og prædike evangeliet om Guds rige. Fordi Jesus Kristus elsker dig. Og jeg vil gerne bede en bøn for dig, om at du må opleve Guds fred i dit liv, og du må opleve, Guds, du må opleve at Gud han guider dig ind til det, du skal i dit liv. Så du må meget gerne lukke dine øjne nu, og så vil jeg gerne bede en bøn for dig, om at du må opleve Guds vejledning igennem Helligånden i dit liv, og du må opleve at blive brugt af Gud, og du må overgive dit liv 100% til ham. Jesus Kristus, jeg beder mig, at du må vel se hver eneste, der ser det her program her. Jeg beder dig om, at hver eneste, der ser det her program her, må overgive deres liv totalt til dig, Jesus Kristus, 100%. Jeg beder om, du må vejlede dem. Jeg beder om, du må åbenbare dig for dem. Jeg beder om, at du må vise dem, hvad planen med deres liv er. Jeg beder om, du må bruge dem i din tjeneste. I faderens, søndens og heligåndens navn. Amen. Jeg håber, du er blevet udfordret og velsignet af at se det her program her. Og du må meget gerne gå til vores hjemmeside, gospelmiracle.org eller angelrelief.com og læse nogle artikler eller sende os en e-mail eller hvad du nu ønsker, eller se flere videoer. Vi har masser og masser af videoer på vores hjemmeside, med masser af forskellige undervisning. Så jeg vil bare sige på gensyn til næste gang, og jeg håber, at jeg vil se dig. Jeg var lige opfordret en gang til, at vi ses næste gang. Det er, at du skal huske at læse Bibelen. Det er noget af det vigtigste. Det er, at du studerer Bibelen og Guds ord, for det vil virkelig sætte dig fri og guide dig på den rigtige vej. Nå, men igen, på gensyn til næste gang. Helt rigtig godt. Hej! hej.